Hej, og velkommen til MySQLi OOP-serien hos nemprogrammering.dk. Anden del, forbind til en database. Der er ikke andre slides i den her video, fordi vi skal bare hoppe direkte ind i noget kode. Det jeg har her, det er den måde, vi har forbundet til en database før. Hvis du har fulgt med i vores MySQLi almindelige serie, så har du i hvert fald set det her før. Vi laver en forbindelse ved at bruge disse parametre, der siger, hvilken database vi forbinder til at være for et bruger, vi logger ind med. Og så laver vi noget fejlhåndtering for at se, om det gik godt. Det jeg gør nu, det er, at jeg udkommenterer det her, fordi så kan vi lige have det stående, og så kan vi se, hvordan det ser ud, når vi bruger den objektorienterede version. Vi vil igen lave en variabel, der hedder MySQLi, som der skal holde på denne her forbindelse. Det vi gør, det er så, at vi laver et nyt objekt, og der kan vi lave et nyt MySQLi-objekt. Vi kan se, at den kommer her og foreslår at bruge denne her constructor, der tager en host, en user, password, database, og ligesom vi har gjort før, så sletter vi port og socket herfra. Vi udfylder bare, ligesom vi gjorde hernede, ved, hvor vi kaldte MySQLi Connect. Så laver vi altså her et objekt i stedet for. Det kan man se, fordi vi skriver new, og det er et MySQLi-objekt, vi laver. Så skriver vi localhost. Brugeren det er root, der er ikke noget password, og databasen det er world. Denne her linje, det er denne her linje i objektorienteret form. Ikke meget forskel. Det eneste forskel, der er, det er bare, at vi skriver det her new MySQLi, laver et objekt, i stedet for, at vi skriver MySQLi connect. Fejlhåndteringen. Dernede, der kalder vi MySQLi connect no. MySQLi connect no, og heldigvis for os, så kan vi jo huske, eller vi kan i hvert fald se, at denne her funktion returns the error code from last connect call. Så det dejlige er, den virker stadigvæk. Fail to connect. Og så kan vi udprinte fejlbeskeden. Else. Vi sætter lige nogle brackets på for at tilfredsstille alle advarsler. Connect success. Så vi kan se, at fejlhåndtering, der er absolut ingen forskel. Og det er fordi, den her funktion, den selv finder ud af, om vi bruger objektorienteret eller procedural, så skal den nok finde ud af, om der er noget, der går galt. Så vi prøver at køre det her. Og det er, jeg har lige placeret den i en connect DB-fil, og det er selvfølgelig ikke den, der bliver udført som default. Så vi copy-paster lige denne her ind i indeksfilen. Sådan der. Og connect success. Hvis vi lige prøver at lave en fejl bevidst. Forbind til en database, der ikke eksisterer. Warning. Unknown database world. Så det var faktisk det eneste, der skulle til. Jeg går lige ind i den her connect DB-fil igen, for det er den, vi vil bruge i de fremtidige videoer. Så hvis vi lige prøver at sammenligne her. Fejlhåndtering, fuldstændig det samme. Nu har jeg lige sat en masse brackets, dem tror jeg faktisk lige har fjernet igen, fordi de fylder bare, så må den hellere komme med nogle advarsler. Absolut ingen forskel på fejlhåndteringen, så den kan vi da i hvert fald fjerne. Den eneste forskel, hvad er det? Jamen, variablen hedder det samme, okay. Det der står i parentes her, alle parametrene, fuld. Stændig det samme. Så den eneste forskel er, at vi ikke skriver MySQLi eller underscore connect. Vi skriver new MySQLi, fordi vi laver et objekt. Så der skal ikke meget til for at konvertere sin forbindelse fra den procedural metode til den objektorienterede metode. I den næste video, der skal vi så bruge den. Og det er der, det bliver lidt mere anderledes, fordi der skal vi jo til at sende beskeder til det her MySQLi-objekt, vi laver her.
Så der bliver det lidt anderledes. Der får vi lidt mere objektorienteret programmering ind over. Men det her, det er en god start. Og du kan jo se nede i øvelserne, der er for eksempel en øvelse, der siger, at du skal omdanne din kode fra MySQLi-serien til denne her forbindelse. Så du selv kan se forskellen og se, hvor nemt det er at ændre noget fra procedural til objektorienteret. Vi ses i den næste video.